Velkommen til dette års Melodi Grand Prix. Jeg er meget glad og overrasket over, at I ser med. Der må virkelig ikke have været andet spændende i fjernsynet i dag. Og jeg får lige at vide i min øresnegl, at vi har nogle tekniske problemer. Men til vores undskyldning, så har vi altså også været i gang i over 30 sekunder nu, og kun haft tid i et år til at forberede os. Ja, jeg troede nok lige, at det var sang nummer 1, vi hørte der. Men nej, det var det ikke. Bare rolig. Vi har stadig det værste til gode. Den første sang, vi skal høre, det er Knækpølsernes Dans med Kurt Knaldperle. Jeg elsker lyden af pølseknæk. Ja, pølserne skal ned i min mavesæk. Jeg kan dyppe dem i alt, men lige meget hvad, så skal der være overflod af remoulade. Og tak til sang nummer 1. Jeg tænker lige, at vi kan få et par ord fra sidste års store vinder, som fik en flot 135. plads i det internationale Grand Prix. Hvordan synes du, at Kurt han klarede sig? Ja, han klarede sig jo mindst lige så dårligt som mig. Ja, det kan jo være, at det bliver den nye landeplage, eller i hvert fald plage. Hov, der har vi jo Sanne Sommerfugl, som skal synge sang nummer 3 senere i aften. Nå, Sanne, har du glædet dig til i aften? Ja, jeg elsker at få opmærksomhed, så det bliver nok dejligt. Det lyder rigtig godt, men nu skal vi altså videre til sang nummer 2 af Pernille Babseguf med sangen Store Jæder. Jeg kan så alle drenge, jeg vil have. Det er fordi, jeg er god til at score. Oh yeah. Jeg kan få alle drenge, jeg vil have. Det er fordi, min jæder, det er store. Og tak til sang nummer 2, som tydeligvis inspirerede nogen, der har trådt på en kats hale. Nå, der har vi dig, Pernille. Hvordan var det så at stå på scenen? Det var ganske forfærdeligt. Du var jo faktisk en af mine store favoritter, lige indtil jeg hørte sangen. Jeg tror, min stavblender rammer tonerne renere. Hvis du vil stemme på sang nummer 2, så skal du bare sende en sms med teksten nedenfor her til nummeret 1212. Og nu skal vi til sang nummer 3 med Sanne Sommerfugl. Og Sanne, jeg bliver lige nødt til at stoppe dig en gang her, for jeg får at vide i min øresnegl, at vores meget dyre stemme-app, den er gået ned lige i aften, og alle stemmerne, de er forsvundet.